Hej, velkommen til min præsentationsvideo om teknosalmer. Hvad er teknosalmer? Teknosalmer, det er en ny genre inden for kirkemusik. Det er altså ikke en koncertmusik eller et eller andet. Det er kirkemusik, det er salmer, det er menighedssang, det er noget, vi skal synge sammen til en gudstjeneste. Sangene er meget lette. Det er en frase, for eksempel bare Helligånd ånd i os, som man så gentager igen og igen rigtig mange gange. Og til at understøtte den her fællessang, der har vi så et elektronisk beat. Jeg mixer nogle nye beats live, og det er ligesom det, der holder pulsen kørende under gudstjenesten og under de her sange. Teknosalmer er en inkluderende form for kirkemusik. Alle kan komme og være med, og de er meget lette at lære, og derfor er det lettere at føle sig inkluderet i kirkens fællesskab, når man ikke først har nogle meget svære sange, man skal lære, før man kan føle sig inkluderet i fællessangen. Så er det, hvad kan man sige, det er en form for kirkemusik, der accentuerer det meditative. Det er en spirituel praksis, det er nærmest en form for meditation, hvor man gentager de her fraser så mange gange, og det kan give en følelse af ro eller mindfulness, alt efter hvordan man selv oplever det, ikke? Det er en form for kirkemusik, der inviterer kroppen til at være med på en anden måde, og vi må i dag gerne bruge vores krop på en anden måde i kirken, synes jeg. Jeg synes, det er tid til at komme væk fra den der idé om, at kroppen bare er noget farligt, vi skal komme væk fra. Vi må gerne integrere vores krop i vores oplevelse i kirkerummet. Og så er det en form for kirkemusik, som er i dialog med populærkulturen, i dialog med nutidens forskellige former for musikalske udtryk. Det er vigtigt, at kirken ikke bare bliver et museum for en gammel finkultur. Kirkens budskab skal vi blive ved med at fortolke, og det skal vi gøre på nye måder i dialog med den kultur, vi lever i dag. Så kontakt mig, hvis du gerne vil have teknosalmer ud til din kirke og lave det til en form for gudstjeneste for eksempel.